igen, og det der. Altså, hvis jeg går ind, så Tom Kanser står altid helt oven i min minion, så jeg kan ikke gå ind på nogen måde. Nej, men du skal heller ikke gå ind andet end med Q, jo. Last hit med Q. Og så eventuelt basic et minion, hvis der er et andet, der er lov, og så bare ud igen. Men jobbet er ikke så svært. Efter mig. Han var slet ikke bange på nogen tidspunkt overhovedet. På minions eller mig. Han kan æde dig og skade dig true damage, jo. Nej, he didn't give a shit. Altså, der er ikke på noget tidspunkt, hvor han ikke så foran min minions. Men fuck er det, jeg mangler banden. Garen. Don't fucking know. Garen er banden. De har bandet alle de tre champs. Jeg vil bande, står her. Fuck it. Penektoren. Så bander bare Renekton. Hvad gjorde bananen, da den blev sur? Skrællede sig selv, ved du ikke? Du må åben. Den gik bananas. Åh, oh, jeg ved, hvem jeg skal spille herinde nu. Hvor kommer Hein fra? Hej, Bo. Jeg ved det ikke. Hej, Skule. Hvordan kan man se, at Nea har dyrket sex, lige har dyrket sex? Han er rød om øjnene efter tåregas. Nå, den forstår jeg ikke lige. Nej, heller ikke mig. By my will, this shall be finished. Hvorfor har alle Nea hvide håndflader? Fordi de står på hænder. Der er en lille smule godt i alle. Wow. Get nogle tarme jokes. Ja. Yeah. Lidt blank over at sige i landing. Skal vi gå i lane sammen? Det kan vi godt. Hvad skal jeg spille så? Det ved jeg ikke. Det var til dig. Noget der last hitter godt mod... Ja. Always by my side. Men skal jeg også tage den der så? Ja, det er næsten en gang jeg tæder for. Så kan jeg godt få dig. Jeg kan også tage Jax. Jax kan jo få meget farm. Det gør jeg så ikke, kan man sige. Ja. Jason kræver for meget farm, for du skal have den trinity force ord, ikke? Men du kan bare jeg kan bare gå i smite, så går du ignite eller exhaust. Jeg vil gerne have ignite. Eller nej, jeg tror jeg skulle gerne være cleanse. Nej, jeg vil sgu ikke cleanse mod deres line op, det er sgu ikke noget. Fordi så chopper vi en lane mark, ikke? Så hurtigt som muligt. Jeg tror bare, jeg kunne godt forestille mig, at de fokuserer mig, og man kan sige, hvis Garner er ultier mig, og jeg er så cleanser. Nå, jeg tror, de vil fokusere Jarvan, hvis Jarvan går fuld af det, for han kan få skadet Jarvan meget så. Men vi shopper bare ind lanet, Mark, lige meget om vi tager damage, vi bare shopper det ind, lige meget ved at få CS'ene, og så går vi ud i jungle camps sammen, du ved. Ja. Vil du egentlig komme til at tænke på? Vi kan rent faktisk spille 5v5 ranket, hvis der er, altså der er fuld team. Nå? Mig, dig, Lukas, Jari og Dus. Jari? Ja. Med Jari, lyder som en lille dreng. Nå, det er han ikke. Okay. Han er 25. Ja, og jeg er 17. Ja. Hvad sagde du? Og jeg er 17. Er du 17? Ja. Ej, I synes, du er gammel med ham. Mig? Ja. Hej, jeg hedder Myrna. Jeg er 3,5 år gammel. Hvem er du? Myrna? Ja.
Jeg hørte det som om du sagde Mjørne, du ved. Nå. Hej, mit navn det er Mjørne. Jeg har aldrig grint så meget over en tegnefilm i mit liv, som jeg gjorde der. Frygteligt, eller hvad? Ja, da hun siger det der. Hej, jeg hedder Mjørne, jeg er 3,5 år gammel. Hvem er du? Jeg kan huske, jeg fik ordentligt grinen på i sådan Dexter. Afsnit, hvor Didi hun får smidt sin bjørn ud, hvor var han rundt helt trance. Ja, ja, lige netop. Det tænkte jeg også lige på, da du sagde Dexter. Der tænkte jeg bare, bjørn! Det er slappertøj. Didi, vi skal nok finde en bjørn. Her, bjørn! Ja. Og så når de finder den, vil hun ikke have den alligevel. Ja. Spoiler. Ja, det er det. Altså, så bliver man sgu lidt varm i hjertet, når man ser sådan noget dumt tegneserie. Det var de gode tiger. Det var den gang, man selv var lille, du, der var god Disney. Ved du hvad, der var syge tegneserie, dengang jeg var lille lidt? Nej, nå. Biker Mice, Mouse. Nå, ja. Det stod mig, det stod min storebror. Der kan du bare se, Lukas. Ja. Og han er, jeg tror han faktisk, han er 29. Ja, men det er også gammel, gammel. Så har han også set Power Rangers. Ja, det har han set. Hvis man har set Motormus for meget, så har man også set Power Rangers. Det er ja, netop, og han har garanteret også leget med de der hammerhajsdukker, da han var yngre. Dem har min bror faktisk næsten lige skaffet alle igen. Mener du det? Ja, han har. Hvad er det, de hedder, de der? Hammerheads, tror jeg det er. Nå ja, men det kunne godt være, de hedder du i noget mere specifikt eller noget. Nej. Du går ind. Nej, Mark. Forkert item skal ikke. Vi går top. Mark, din retard, man. Hvad nu gik han ikke sige? Mark kan ikke engang finde ud af at købe items nu. Nej, det er lige meget med at købe den ud, Mark. Skal man ikke købe seal, eller hvad man køber ham i starten? Nej, men jeg skulle bare se, om jeg kunne være heldig at nu og undo. Mark, din retard. Jamen, jeg køber den lige så snart jeg... Ærligt talt, ikke? Så skulle det faktisk være dig, Solo Lane og mig, Lucas sammen, hvis der var rigtigt, tror jeg. Vi prøver bare det her. Nej, men jeg tænker bare, sidst, kan du ikke huske sidst, da vi spillede, hvor det var en German support? Kan du ikke huske det, Mark? Jo. Hvor han bare sad inde i busken hele tiden og blev ved med sit bøsse. Det var med dubis, vi spillede. Ja, nemlig. Men vi prøver modsat. Og så var jeg shoppe ind, og så ud og tage campsene. Så er dig, der skal have alle minionsene der, jo næsten meget, så er mig, der skal have dem i lane, kommer. Og nu slager Joe. Mark. Jeg er ikke været rigtig, at du skal begynde på det her nu, når det er, at hun får lov til at freeform allerede. Tag et wave mere, for vi nåede ikke at farme det ind første gang denne gang. Tag det en vis person, der lige skulle ryge, ikke? Ej, men i det mindste, så er det ikke noget, der tager mega lang tid. Altså, det er dig, der skal farme her, Mark. Det er altså ikke mig. Jeg troede, du ville farme. Ja. Wow, en kom på det blank hat op, ikke? Og så tager vi campsene, og så... Vi starter med den her. Oh! Det var flabet, det der. Og så går du op i lane bagefter, Mara. Nej, du skal tage med her, jo. Du skal have XP'en, jo. Rexus top. Skønner mig bedre. Så han er på vej op til jer også, måske. Er det ikke 400, det koster det, der skjold, det? Jo. Skal jeg lige tage tilbage og købe det? Nej, det er lige meget. Skønner her. Så gå ind mod ham. Fuck, han fik altid forstået. Ja, men han er han lige skrevet. Ja, det er fint. Jeg tager et par grav for at lage games og give den og datten. Ja, det er noget nyt, vi prøver, kan man sige, så man må håbe det. Wow. Jeg skal bare flashe, det skal jo nok ud. Lige hun er ikke noget flash nu. Nå,
Blank, no flash. Fight him. It's a spot. Nå, men det der, det var vel, det kan man vel godt kalde to for en, kan man det? Jo. Og Lucas, han får frifarm med bunden, det er rigtig rart. Jeg fik et kill det der før, så det var rimelig worth, eller det var mere worth, at jeg døde, fordi jeg fik et kill. Fik du den, Lucas? Hva? Jeg fik den ikke. Jesus, top. Åh, den er endnu at blive sådan. Men jeg glemmer til, hvad den champion gør, for jeg gider ikke rigtig se det før, at det er right. Kom her, Mark. Blank er ikke gået med, what the fuck, hun kan melde sig hjælp. Og dem tager du den store af? Jo. Købte du item eller? Nej, bare nok. Jeg skulle også sige, at du sagde, at jeg ikke skulle. Ja, nemlig. Det er også det, jeg mener. Og så pusher vi toppen, for jeg har to stacks. Og det er stort minion, så lad mig på den store. Fuck, jeg skulle sætte den. Jeg er level 6 nu. Okay. Hun åbner også level 6. Oh shit. Oh, nej, eller Blank har ikke noget ulti. Nej, der er ikke nogen problem på. Det Blank kommer opad. Jamen, jeg skal bare lige have den her til smule. Skarner også heroppe. Ja. Jeg er tilbage og køber dig tråd. Hun er også level 6. Jeg har fået alt det free from der, og jeg er ikke level 6. Hvad fucking er det? Mark, kan du lige få to minions? Så er vi altid 35 minions. Hvad siger du? For to med minions, har vi alle som 35 minions. Jeg synes faktisk meget, Mark har gjort det godt med at dele minions, faktisk. På trods af, at jeg endda giver ham guld også for nogle af minions, kan man sige. Så på den måde er det godt. Men ja, du, jeg må sgu stadig sige sorry fordi, for det der før, at jeg glemte dig. What the fuck? Fint, Mark. Altså, shit. Den der blanddæk og det der ulti. Blank SS, men var hun ikke kompis? Åh, oh, my bad. Der var også for SS alle. Fuck. Ja, men vi skal, hvis vi ikke er gået, altså vi skal passe på, for vi er altså ikke så stærke, for vi deler for meget XP. Altså hvis det er der solvægen, har været level 7 eller 8 nu, kan man sige. Jeg skal bare lave en god nok oppe for Mark der. Ja, nemlig. Og du skal bare have noget free farm, altså du fører den. Du fører i farm. Nej, du skal bare lastet. Altså du behøver ikke at fight aggressivt om hende. Nej, nej, men... Bare, du maxer vel cool godt, ikke? Jo. Nå. Okay. Jeg tog lige den lille camp her nu. Ja, det er fint. Det er bare en blank stil, jeg skal vi tage ulten her også? Ja. Mark, hvor lang race er du er der på dit ulti? Hvis jeg står her, så her til. Okay. Oh shit, og så går hun ind, mand. Bitch. Hun fik ikke fisk ulti, det skulle hun ikke længere. Jeg kan også prøve at komme ned. Jeg kommer ned. Oh my god, så fuck jeg helt lort op. Wow. Så kom på EU. Jeg kommer op her. 208. Kom også op, kom også op.
fucker. Ned. Han er død. Åh, det så jeg slet ikke. Jeg skal have folk til at følge med mig, så jeg kan bruge min W, eller så er jeg useless. Altså uden min W, så giver jeg ikke noget. Altså den giver mig liv. Jeg troede du så, at Erika gik imod mig, det du løb ned. Nej, det var, den grund til hun gik imod dig, det var fordi, at de andre stod ind i buskene. Jeg ved ikke, hvorfor vi skal komme tilbage ud med kæde hele tiden, man. Og Skarne er fuld damage, man. Det er det værste. Og Skarne, han farmer jungle. Skarne, han er her over i tiden. Det er også en ulti, det er okay. Det er rigtigt, der kommer ned. Se alt som hernede, mand. Ja, så skal vi bare push hårdt. Og nu er det så SS. Ja, og vi har tower her. De er på opdater. Yeah. Jeg har på op til jer. Tak på. Jeg er på jer. Jeg kommer op. Hold den. Ja. Kug på den her, hvis du er. Åh, oh, nice nok, du fik Skarn, eller? Så løber han bare i vejen for det. Jeg troede, jeg har lige præcis manet til den combo, mand. Jeg har 3 manerne, eller jeg havde 8 maner, der jeg brugte den. Jeg er så ældre. Jeg tager vores. Ghost rende. Jeg ved ikke hvad fuck det laver mig. Der er været til det om mig. Du skal bruge den her skånd ikke noget sted. Nå ja. Jeg tror den havde sit eget liv. Bot tager næsten dead. Deres bot? Ja, yeah, okay, nice. Men nu pusher jeg os bare ud og så chiller og sådan noget shit. Jamen det er også det bot du skal gøre med din Q, du ved, og så bare back off, eventuelt roame, du ved. Jeg skal lige købe mana på, at jeg kan ikke bruge så mange abilities. For jeg har min jeg kører nok Trinity Force på et tidspunkt måske. I hvert fald et eller andet, der giver mana. Ja, så skal I bare begge to købe det item, jeg er i gang med. Streaks Gage. Og fuck mig nu, tager navn her. Streaks Gage, maybe? Gage? Wow. Altså med SS igen, man. What? Buh! Så hun mistede sin abilities, hun fik ligget. Hun fik mig ikke. Pas på, Mark, hvad vej du går, ikke? For Skarne står altid inde i den der bus der. Nå, skal vi gro for botten? Ja, lad os det. Ja, hun er lige brugt altid spil til næsten, så. Hun skammer sig, hun fake lægger nemlig sig selv. Irelia! Er du dum, jeg går ondt, mand? Jeg flanker, hun er... Vi skader meget, men hun er ikke sådan... Vi smækker dem ikke, vi smækker det her. Det var det masser af livet, det var noget. Den er herovre. Det er en der. Nej, jeg vil ikke tænke trøve dig. Pas på. Det er en der, hvor du kan se hendes dobbelt pop, eller om hun bliver synlig. Pas på, Mark. Åh, Mark, han er ulti. Åh, droppen der ikke. Fuck. Okay, løb. Run! Jolle. Det vidste jeg ikke. Mark op i toppen. Jamen, jeg tager lige den her camper fra. Nej, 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 nej! Nej, så stunner hun mig! Hun døde minions. Oh my god.
Det er meningen, jeg ville have ventet lidt længere, men jeg var bange for, at hun slog mig ihjel på hendes dolve. Ned af det, okay. Jeg gjorde noget, okay. Men jeg kunne lade hende flygte. Der er flashet på at gå helt op. Så fucking sjovt, man. What the fuck? Jeg går ned og holder på os. Men jeg gav den der, den er altså sygt, den er. Du kan bare huske at sætte din væg op, Mark. Jeg tror. Rigtigt, ikke? Det gør jeg ikke. Nej, hun er lidt skræmmende, ikke? Oh shit! Har du ikke nogen seal, Mark? Chok, det er jeg glad for, at jeg ikke vil campe på. Har du dukken? Nej, han har ikke. Jeg synes også, det var under, at han ikke gør det bare stage til dem. Der er på vej. Jeg er da kommet foran i XP i forhold til Rili og Skarner, før var jeg bagud. Ja, jeg er altså rimelig fedt. Joni løber lidt frem og toppe. Nej, jeg kommer over. Det bliver blanket halv op, ikke? Han er bare fucked, han er. Hvad så? Blanket er halv op, så hun tør ikke gå frem. Hvad så, drenge? Jeg er fucked, toppe. Fuck this tower. Mordecai er så broken, drenge. Bare tag golem til, hvad der er ved her. Eller sådan op, så jeg har... Eller top tower. Har du smite? Ja. Det er ikke set. Nå. Get fucked! Wow, that was rip. Rip. Okay, pretty nasty combo. Den, jeg så slet ikke, at du ville gå ind på det der, sorry. Oh, ping, den der. Oh, what? Hun gik ikke bag. Nej, Mark. Jeg troede, synes, hun poppede, men hendes dolly poppede på hendes... Nej. One shot. What? Rattle like cool again? Who would that? Mark, man. Let him get by hanging fuck, man. Screw it, huh? No. Fuck! If he shot up there, man. Unofficial trippy. Unofficial. Official. Official. Jeg tror ikke, det er sådan, der staves, men jeg kan godt forstå, hvad du mener. Det er sikkert stadig for det her. Jamen, det er også et mærkeligt ord. Unofficial. Og official. Og unofficial. Jeg har ingen anelse, hvordan jeg skulle staves. Jeg har ikke gjort det meget bedre selv. Hun tænkte, nu skulle hun slå mig ihjel, og så nok er han bare op, fordi hun ikke er bange. Og så kommer Mark bare ulti, pfff, crip. Crip. Oh, jeg kommer. Kom så, Lucas. Hun vil ikke kunne lide mig. Okay, det går hun godt, det lide mig. Hun skader fucking meget, mand, med det der klamme dolve der. Lucas. Hvad? En anden gang, så husk at poppe din hydra. Jeg spammede den ikke, jeg skulle mene spamme den, jeg ved det ikke. Det lignede det ikke i hvert fald. Nej, okay, det vil jeg da give det ret i. Jeg havde den også op der at kigge, så hvor meget kunne jeg have den, ikke 20 eller sådan noget? Det er bare, den giver alligevel okay god damage, og du får også liv på den, så det er bare... Det var 10 sekunder, okay, jeg poppede den kun én gang, jeg poppede den ikke anden gang. What the clammer shit. At Blank, hun burde ikke kunne 1-1'e på nogen måde. Hvis hun går ind på dig, så skal du bare kunne en gang, så hun fucked jo. Oh my god! She got the D! Ole, ole. Skal jeg komme op af? Mark, skal vi hjælpe? What?
Swag flag. Jeg har faktisk været 1 ved 3 der, hvis I ikke er kommet. Kom da selv. Ja. Maja, du sat på væggen, Pierre. Jeg slår mig her også ikke til at gå der til ham, Maja. Oh. Prøv at gå ned, Steve. Jeg kan lige mærke, at Maja kan lige få killet på kuset. Ja, yeah, bare swag flag. Men jeg har gaten. Og nu har jeg min gunblade. Gaten var OP, hvis du blev burstet, så er det bare rip der. Åh, her. Så bliver det bare stor for shield og bare klam as fuck. Og jeg minis er bare... Og ude der, jeg går ind med to op i toppen, og I pusher bottom. Jeg burde lige rockhold klare. Det går også mange. Hvad hvis vi ikke vil klare den der? Hvad hvis vi vil fail? Vil du have den stor, eller hvad? Okay. Pas på, de er på vej ned ad imod, jeg tror. Okay. Åh, oh, det var måske... Yeah. Jeg troede, du ville ulti, eller ville nok op, Lukas. Det prøvede jeg også på. Jeg får jo fuldstændig op i combo. Sådan er det. Det kan ske. Jeg tror, jeg flashede præcis nogen på min kurs. Hvad er det, fight mig, eller hvad? Ja, siger du, når du løber væk, og når de så løber tilbage, så er det rigtig rart for dem. Jeg kender godt type. Hvis I slås, så kom. Når I så kommer ind imod... Ej, jeg vil ikke. Så smutter jeg. Tænkte det nok fucking svanser, mand. Så smutter jeg bare. Fanden er det. Og så bliver han bare grænnet, så er det bare GG. Oh my god. Fuck, hvor nice min klam på dig lidt. Fordi du er stor, fordi det skjold, der skal. Hvad fuck er det, små narfiser, mand. Skal du lige under mig til at blive stunnet, så er det bare GG. Narfiser, mand. Knivet. Man, du kan lige sætte dig lidt blank, ikke? Nu har boots, dreng. Nu skal jeg rive mig lige igennem for mig. Og nu sidder jeg altså dårligt. Jeg tror, Mark, hun skader sygt meget. I William? Så lavede du den største fejl, du kunne, Mark. Hvor er stadig? Bare i for mindre ting, jeg kan. Chill. Ej, jeg prøver at snakke hende op på det rigtige tidspunkt. Hun jobber direkte tilbage. Hvad så skal jeg? Jamen, det kan jeg ikke godt. Det der fucking en, jeg gør det bare sådan... Bedste for at spise. Fucking fedt, man. Oh, get fucked. Double flag! Du dør. Oh my god. Han burde skabe ned på min ignite. Og så double flag. What the fuck? Jeg skulle ikke have gået ind der. Det var min far. Ja. Ja. Jeg kom på ham bare fordi at jeg regnede med, at så skulle du indstillinger, så går ikke noget. Altså den eneste jeg frygter, det er seriøst LeBlanc på nogle af her, jeg har ikke noget magic usted. Ja, og hendes kombo den er klam. Hvis du kan skylde op. Altså hans E kan du ikke dodge på nogen måde, ja. Altså, jeg må ærligt sige, at jeg er overrasket over vores farm i forhold til deres. Især på grund af det video, jeg lavede. Farm i Kaiser. Let's spille også farm i Kaiser. Spiller han meget farm. Ja, vi har okay farm, sådan. Og så er lidt bare sådan, kom her, bitch. En pussy, man. En af tekstfile af dem, så en man fucking skader noget. Hva fuck vil du, man? Jeg fik killet, jeg har ingen idéer med dig. What the fuck, man? Oh my god, det gav mig. Fuck, man. Så ikke det der et E, og så bare rip. Min by one, jo den. Jeg er ikke bange, så længe jeg har en mod, gør jeg selv penge. Swag flag! Okay. Fuck. Du er meget tekst, når du kommer omkring i slag. Ah, men shit. Pop. Nej, men bare rolig, dreng. Jeg har Abyssal Scepter lige om 40 guld. 30 guld.
Nice, og jeg kan med Witch. Og bossen, han er oppe, når jeg spawner. Det er nice, Martin. Jeg bliver sådan til at uploade det til YouTube, det klipper, og så download det. Og så, så laver jeg 3 highlights ud af den. Jeg tror ikke, jeg havde 3 highlights. Nu kan jeg huske, hvorfor vi begyndte at... Den der ulti-combo, vi lavede på et tidspunkt. Ja, den der oppe tower, der dialede den der. Ja, det var fucking broken, virkelig. Ja. Det var også bare de store svar forkert. Jeg burde faktisk ikke gået hourclass, drengene på den. Nej, jeg vil nødt til at highlight the game herefter. Highlight the game efter stream, selv med en skole. Jeg var lige smite golem, så jeg var sød. Ikke nok dem. Jeg vil faktisk rigtig gerne smite ulvene også, når de spawner næste gang. Men ikke dræbe dem for hurtigt, Mark, hvis der er. Jeg kan ikke one on one i regel, ja. Så... Jeg fik nøglen på det, ikke? Lol, jeg fik stadig guld på den bund, du har spoiler i. Yep. Har du tænkt dig at sælge den, har du tænkt dig at opgradere? Jeg sælger den nok til næste item, du har. Hvad har du tænkt dig at købe? Hourglass, tror jeg. Nej, det er så god. Eller Void Staff. Jeg regner, hun er lidt tanky. Det er jo faktisk basic stats. Kom på. Oh shit, yep. Skarner. What? Okay, det game er lidt så meget highlighted, man. Oh my god, this is fucking awesome game. Kan være heroppe omkring mig, når jeg går ind. Oh my god. Mads op. Hello! Wow. Hello! Skal vi lige tage bossen lidt, kom? Nej, jeg vil ind det her. Inden vi prøver. Jeg skal også highlight det game her, man. Fuck, det er fedt. Så vi skulle lort, men nej, nogle sjov plays. Men den der med Skarner, jeg, det er også fucking gjort. Ha, på kigge deres af der. Bum. Hvad er det der? Ja, det game bliver også highlight, det er også godt game. You happy, what? Ja, de var mad, tror jeg. Fordi de vandt early at tage later, hvad? Nej, fordi jeg skrev hello. Nå. Hello, Twitch. Oh, okay, jeg kan lige måle kajsen lige pludselig igen. Det var heller ikke en dårlig kombo, den der vi havde nu. Nej, men jeg tror ærligt talt bare, det var bedre, hvis det var mig og... Jarvin, fordi han kunne sætte nemmere op kædestuer yeah. Med combo, ikke? Og pludselig Blank har ikke fået noget farm, så... Indeed. Hvad så, Lukas? Så gider du ikke mere nu? Mig? Mm? Jeg har givet det eneste game sådan rigtigt. Det er ikke sådan... Det er ikke sådan, at det blev mig, der spurgte om det, men... Hvis jeg kan slippe, så vil jeg gerne slippe, fordi jeg... Ja, faktisk ikke, ja. Hvis du vil også tage et game til. Oh my god. Super, jeg elsker det, man. Birketram, det kan vi lide. Nej, så vil jeg også gå FK først. FK. Hvor langt?